Hvad er det, I skal nu her? Jamen, vi skal ind og røgdykke. Ja. I et mock-up af et skib. Okay. Ind og slukke en væskebrand. Og så ind og redde en person. Ja. Ja. Og hvad forventer I ligesom, der kommer til at ske, når I sådan kommer ind i sådan en kammer der, hvor der er... Hvad sker der derinde? Man kan måske have en tendens til at gå i panik. Det tror jeg ikke, vi vil gøre. Nej. Vi vil trække vejret stille og roligt. Og så skal vi prøve at finde vej rundt igennem røgen. Ja, samarbejde. Samarbejde. Klare det sammen. Yes. Ja. Er der noget, I er nervøse for? Jeg tror, jeg er lidt... Ja. Måske jeg ikke har nok luft. Det skete i går. Det var ikke så fedt. Jeg er lidt bange, eller jeg er en smule spændt på, om min hjerne sådan... Om der bare ikke sker noget derinde. Fordi det kan godt ske, hvis man går i panik. Ja. At den bare sådan... Men hvad tror du så, der sker, hvis man ligesom går i panik derinde? Så tror jeg, at jeg vil... Så er Jonas der. Ja. Siger... Det skal nok gå. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Freja. Du klarer den. Ej, hvor Og så fedt. tror jeg, jeg vil ro det ud.